Da jeg stod ude på trappen ude for Christiansborg lige før og tænkte på, hvilke spørgsmål jeg skulle stille statsministeren, så kom der en ven forbi og ind til mig og sagde, hej Sjúrður, hvordan går det? Så tænkte jeg, det var da et fint spørgsmål. Det er jo det spørgsmål, man stiller en anden, når man vil vide noget om en anden. Ikke? Det er selvfølgelig uformelt, men også når der er mere formelle samtaler, når en journalist for eksempel interviewer en kulturperson, så stiller han åbne spørgsmål. Hvad mener du, hvad tænker du, hvad vil du, osv. Når der er en politiker, som sidder og bliver interviewet, så er spillereglerne nogle helt andre. Så er det en kamp, så er samtalen en kamp. Så gælder det om at stille det spørgsmål, som politikeren ikke kan svare på. Det spørgsmål, som bringer politikeren på glatis. Det spørgsmål, som får politikeren til at dumme sig. Og det er selvfølgelig meget godt, at vi har en aggressiv presse. Det er godt for folkestyret, men nogle gange kan det være lige lovligt meget af det gode, synes jeg. Og med det her forum, spørgeteam, så er det sådan, at vi politikere får lov til at lege journalister for i 10 minutter hver. Ikke? Og så kan vi... Og spillereglerne er helt klare. Det er en kamp, og den der kan stille det spørgsmål til statsministeren, som han ikke kan svare på, han vinder. Den, som kan bringe statsministeren på glatis, den, som kan få statsministeren til at dumme sig, han vinder. Det er fint nok, altså, at man har den ordning, men nogle gange synes man selv, at det her grilleri, hvis man selv har forsøgt at prøve at sidde ind i journalisternes grillovn, at det kan være lige lovligt meget af det gode. Så jeg tror faktisk, at jeg vil starte med det spørgsmål, jeg selv fik på trappen udenfor lige før. Hvordan går det, Lars? Hvordan har du det? Den lader vi lige gå igennem. Værsgo, statsministeren. Der går fint, vil jeg så bare sige. Og så har spørgeren jo alligevel fået mig lidt på glat is, og det kan godt være, det er derfor, der er omvendte spilleregler, fordi vi kommer måske i virkeligheden nemmere ud på glat is, når vi får de der sådan åbne spørgsmål. Vi har sådan tilvendt de andre, ikke? Jamen, der går fint, og det gør det, fordi at vi jo altså netop har fået nogle aftaler på plads her fredag, som jeg også var inde på i mit første indlæg, som er gode og perspektivrige. Og det går også fint, fordi jeg tror, at med en vis sandsynlighed, at der også har fundet en metode, der måske kan tø det politiske klima en smule op, så vi kan få skabt rammerne om at fortsætte de diskussioner, som vi har brug for i Danmark, om hvordan vi fastholder altså vores position i verdenssamfundet som et rigt og velstående samfund, også når næste generation skal tage over. Så der kommer fint. Ja. Værsgo. Tak for det. Jeg kunne fortsætte med at spørge, hvordan det går med cykleriet, men der leger jeg ikke. Tillykke med